Den her video indeholder reklame for den nye Transformers-film. Venner, vi skal altså ned til Emil Trier i dag. For I tog ret godt imod sidste gang, vi var nede og prankede Emil Trier. Og der er gået så lang tid siden sidst, vi prankede ham. Altså, der er gået seriøst 2-3 uger. Jeg er ikke klar over, hvor lang tid det er. Hold da op, solen der er sådan. Okay, det er helt sindssygt det her. Hvad foregår der altså? Hold da op, mand. Er det Danmark det her, eller hvad? Sådan. Nå, men det vi skal i dag, det er, at vi skal ned til Emil. Det fungerer ikke, det her. Sidste gang vi prankede ham, der prankede vi ham med, at vi sneg os ind på lageret. Og han opdagede os altså ikke. I hvert fald ikke før til sidst, da jeg hældte et glas vand i hovedet på. Jeg mener, ja, se videoen, fordi der sker også rigtig mange andre ting. Han blev lidt sur, men vi skal prank ham igen. Det vi skal den her gang, det er simpelthen, at der er kommet en eller anden ny update til Photoshop, som gør, at man kan bruge noget AI til at redigere billeder, sådan at det ser virkelig realistisk ud. Det går virkelig, virkelig hurtigt. Så kan man for eksempel sige, her i den her sø, der skal der ligge en båd. Bum, så går der 5 sekunder, og så ligger der en båd. Altså, så man behøver ikke engang Photoshop. Normalt skal man bruge flere timer på sådan noget her måske. Og det kan vi bruge til vores fordel i dag. For planen i dag, det er, at vi skal ned til Emil Trier. Og der er faktisk mange af jer, der har spurgt ind til den bil, som Emil han kører i. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det er for en, men det er i hvert fald en Porsche, og den er han rigtig glad for. Altså, som I er virkelig glad. Så hvad må han ikke ville tænke, hvis det var, at jeg lige pludselig ved en fejl kom til at smadre ind i den med min Tesla. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal have et billede af min Tesla, vi skal have et billede af Porsche. Jeg skal simpelthen styre min computer via min iPad, og så kan jeg altså manipulere de her billeder til at ligne, at der er en kæmpe bule i hans Porsche og i min Tesla. Og så ser vi hans reaktion på det. Jeg glæder mig sindssygt meget til det her. Okay venner, så jeg har altså kørt ned til Emil Triers lager nu, og hans bil holder derovre. Altså, den er lige der, og jeg tænker, det vi skal have gjort, det er egentlig bare, at vi skal have taget et billede. Jeg tror faktisk også, vi tager et billede af min bil, sådan så at det ligner, at jeg har kørt ind i, og så viser vi sådan et billede af min bil først. Det kan faktisk være lidt sjovt. Så viser vi sådan et billede af min, og så reagerer han på det, og ja, så viser vi hans bagefter. Og så skal vi ind i bilen og redigere det på iPad'en, der styrer computeren, der styrer beta-udgaven af Photoshop. Ja, det er lidt teknisk, men vi har styr på det. Han burde så være lige inde på lageret, men altså, han er vant til, at der render håndværkere rundt her i nærheden, så jeg tror ikke, han tænker over, at der er nogen, der går rundt herude. Det er faktisk en meget fin nummerplade, han lige har der. Det vil jeg da godt nok sige. Okay, så hvis vi skal have banket ind i den, skal det så ikke næsten være på den her side? Eller måske bare her? Kan det ikke være her? Hvis vi nu tager et billede lige af bilen her, ikke? Det kan vi godt. Sådan her. Bum. Yes, der har vi et billede af den bil. Nu tager vi altså også et billede af fronten af min. For at det kan se realistisk ud, så skal vi jo have banket ind i den med... Er det bagenden, vi skal banke ind i? Ja, lad os bare sige, det er bagenden, for der er lidt mere større sådan fladt område her. Lad os lige gøre det. Vi tager et billede her. Og sådan der. Bum. Super. Så har vi simpelthen billeder af begge biler, og vi skal nu ind i bilen og redigere de her billeder. Og imens vi gør det, så kan I lige høre lidt mere om den her videosponsor. For det er faktisk ret interessant, det som jeg skal til at fortælle jer nu, hvis I godt kan lide biler. Den 8. juni kommer der en helt ny film i biografen, som simpelthen er Transformers Rise of the Beasts. I den her nye Transformers-film, der kommer der altså også en ny karakter. Den her nye karakter i Transformers-filmen hedder altså Mirage, og det er altså en bil, som der kan klone sig selv. Og for at det skal være løgn, så er den her nye bil altså en Porsche. Så ja, det samme bilmærke, som den bil Emil Trier har. Men den her nye film, det bliver altså en af de største film i hele 2023. Filmen er fyldt med action og spænding og adventure, og det er bare en virkelig, virkelig fed film, og den skal 100% ses. By the way, lille spoiler alert til lige om lidt, så kommer der altså en giveaway. Så bliver endelig lige hængende og hør med. Men i hvert fald så er den her film noget, som jeg vil kalde et must watch inden for film, som man skal se. Altså, det er virkelig noget, du skal ind og se, hvis du godt kan lide biler, hvis du interesserer dig for biler på nogen måde. Generelt så er det bare en perfekt familiefilm, så du kan faktisk invitere hele familien ind og se den. Den er perfekt til alle aldersgrupper, faktisk også selv, hvis du ikke engang går særlig meget op i biler. Så du behøver ikke at være en kæmpe bilnørd for at se den her film, selvfølgelig. Det kunne faktisk være lidt sejt, hvis Emils bil lige pludselig kunne transformere sig om til Mirage og kæmpede imod min Tesla. Åh, det kunne være cool. Der er også en rimelig griner en humor i den her film, og det er der faktisk i alle Transformers-filmene. De er sjove, de er fede. Men hop i hvert fald ind og se filmen i biografen, når den kommer. Det er som sagt den 8. juni. Skriv også gerne ned i kommentarfeltet, hvis I skal ind og se den i biografen. Men jeg har også lige lovet jer nogle giveaways, så I kan simpelthen vinde noget, og det skal jeg nok fortælle jer lidt mere om. Nu. Hov, vent, hvad? Hvorfor sidder I derom lige pludselig? For der kommer nemlig ikke bare én giveaway, der kommer hele 4 giveaways. Den første giveaway, det bliver simpelthen 5 gange billetter til at komme ind og se den nye film i biografen. Den anden giveaway bliver altså den samme giveaway, så det er også 5 billetter, men der kommer til at være 2 vinder. Tredje giveaway bliver en t-shirt fra Transformers. Og den fjerde giveaway bliver altså også en t-shirt, så man kan simpelthen vinde alle de her 4 ting. Det eneste, man skal gøre, det er at subscribe til kanalen. Skriv i kommentarfeltet, om I skal ind og se den her nye film. Og 3, like videoen, for så finder jeg altså en vinder inden for en uges tid. Og nu glemte jeg fuldstændig alt om at redigere det her. Lad os komme i gang med at redigere.
okay, så jeg kan simpelthen markere det her. Sådan der. Ja, jeg markerer det super fint. Så kan jeg nu lave generativ udfyldning, og så kan jeg skrive, hvad jeg gerne vil have. Nu har jeg skrevet car crash scratches. Ja, den bruger vi. Den er sådan virkelig low key, og den er god. Så den bruger vi simpelthen. Og kan man se skaden? Det kan man i hvert fald. Det er perfekt det her. Nu laver vi altså også lige på Teslaen. Alright, lad os markere sådan der, og vi skriver car scratches. By the way, jeg stillede kameraet derovre, fordi det blev lidt varmt deroppe i ruden. Det var ikke så godt. Det der, det er perfekt. Det er seriøst perfekt det her. Den her går vi med. Whatever, den ligner Emils rise nu, så Ej, men det er jo perfekt det her. Det er seriøst perfekt. Alright, jamen min den blev sådan der, og Emils, det kan også lige poppe op på skærmen. Men altså, det her, det bliver sjovt. Okay, jamen lad os prøve at gå ind. Altså, jeg har sagt til Emil, at jeg vlogger i dag. Vi skal nemlig til København og lave noget vlog der, hvor Natasha også er med. Så han ved godt, at jeg vlogger turen. Og det er samme dag som i dag, hvor vi ligesom skal optage og afsted til København. Du burde være herinde. Emil? Hallo? Så er jeg her. Oh. Hej Mikkel. Er du her? Ja. Nå, okay. Okay, så føles det måske lidt random det her. Nå, vil du gerne være med på vlog? Det er fordi, vi skal vlogge i dag. Mig og Emil, vi skal til København og sådan noget. Men når jeg, du skal da med der. Vi er simpelthen kommet over til Triers lager, og Mikkel er simpelthen, men Mikkel, jeg har noget, jeg skal... Nej, det er faktisk Emil, jeg skal vise det til. Men vi kan godt vise det til dig også. Har du en overraskelse eller sådan? Ja, jeg viser det også lige på vloggen her. Nej, jeg har ikke en overraskelse. Det er faktisk lidt noget møg. Ja, det er en dårlig overraskelse. Ja, det kan man faktisk godt sige. Det her, det er min bil. Ej, shit, mand. Ja. Du skal til København i dag. Jeg skal til København i dag. Det skete faktisk lige herude. Og lige derude. Det her, det er Emils bil. Nej, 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 nej. Ja, det er dig, der kører. Jeg er kommet til at bakke ind i Emils Porsche. Emil, han er lige på toilet. Oh. Så jeg ved ikke, om vi lige skal... Lige... Bare lade som om, den ikke er kan der, vi, eller kan hvad? Kan vi ikke lade som om, den var der, eller sådan et eller andet? Så jeg ved, han bliver lidt sur derude. Altså, han kan jo se den både på min bil, ja, og han, hans egen. Han kommer til at blive meget sur. Lige. Men det, jeg tror du, den er... Altså, er den meget synlig, synes du? Om den er meget synlig? Skal vi prøve lige... Hvor længe er han? Ej, han er altid længe på toilettet, jo. Nej, det var ikke med vilje. Jeg vidste ikke, han klarede at parkere der, jo. Er det om på den anden side, eller hvad? Om på den anden side? Nej, det er her. Er det her? Det er lige... David. Ja. Man kører ind i den. Var det ikke prank. Her? Prank! Prank! Hvad? Ej, det er redigeret. Der er heller ikke noget på min bil. Det er ikke engang min bil, der er, men jeg er så glad. Nej. Men hvordan tror du, Emil reagerer på det? Ej, jeg kommer ikke til at vel være. Og jeg skal være til stede, eller? Ja, du skal være til... Åh, du er med på den nu. Ej, du var også med på den sidste. Du var også med på den sidste. Ja. Det er perfekt, det her jo. Lad os se, hvordan det går. Du faldt for den. Okay, nu skal vi være stille. Hvor længe tror du, han skal bruge derude? Så det er, der er gået lidt tid nu, eller ikke? Ja. Han kommer nu. Hej Emil! Velkommen til vloggen! Du vlogger. Ja, ja. Vi skal til København. Er du klar? Det skal vi. Det bliver yes. Er du, er det tøj, du skal have på? Ja, ja. Sommertøjet. Hey, hvad er det? Det er bare en papkasse. Nå, okay. Der er noget, vi skal sige. Nej, der er også mig. Du er med i det her nu. Jeg viser dit billede, Emil. Ja. Kan du huske det, der skete med min spoiler? Har du fået den på igen? Nej. Hvad er der sket med din... David? Jeg har... Er det Natasha Kulten? Nej, det er mig. Nå, ikke... Men der er så også noget andet. Nå, men prøv, hvordan er det, der er sket? Hvad er du kørt ind i? Du er... Du kørte ind i sådan en parkeringspæl. En lygtepæl. Det kunne det faktisk godt ligne. Det kunne faktisk godt ligne det, men det er tæt på. Emil! Emil! Jamen, jeg ved det godt, men... Emil! Nej, det er herovre, Emil. Men Emil, rolig nu, Emil. David, bilen er til salg. Er den? Ja, men det er over på den anden side. Men Emil, rolig nu. Okay, bare lige fald ned til 10. Det er et uheld, jo. Ikke? Nej, det er et uheld. Det er Emil. Og det er bare en materialistisk ting. Og... Du skal love at slappe af, okay? Jamen. Please. David, der er ikke noget. Er der ikke? Er der det? Nej, det, eller det kan også være, det var på den anden side igen. Nej, det er en prank, Emil. Oh my god. Han prankede også mig til at starte med. Nå, min bil. Nej, eller...
Okay, spoiler der stadig af. Ja, ja, spoileren er ikke kommet på endnu. Det er seriøst også træls. Jeg har ikke kørt ind i noget heller. Prank? David, du bliver ved med at prank mig. Jeg føler snart, at jeg skal hjælpe dig med at prank. Det må du meget gerne. Ja, det tror jeg faktisk, ham du skal. Der faktisk smadrer hans bil rigtigt. Er det glastag? Du skal ikke prøve på det. Hey, stop! Vi kan stadig nå det. Rolig nu, rolig. Men i hvert fald, så var det simpelthen alt for den her video her. Og bare rolig. Subscribe, fordi vi er det 100k. Kidnapper mig? Yes. Tak fordi I så med, i hvert fald. Husk at subscribe. Tjek den her video sponsor ud også. Der er link i beskrivelsen. Og stille sig i giveaways. Det er alt muligt. Du er lidt langt. Okay, nu hurtigt. Hej, hej.